så sidder vi her igen. Sidste gang vi lavede en generalprøve, der gik det rigtig dårligt. Rigtig dårligt. Ja. Så du har fået chancen. Så jeg gør det endnu bedre i dag. Endnu bedre i dag. Nu har jeg jo lært af min fejl. Ja. I dag, der har vi også aftalt, at jeg er en snaksalig sagkyndig. Ja. Og ikke en kedelig og tør sagkyndig. Ja. Right? Yes, sir! Du starter bare, når du er klar. Jeg er altid klar. Født klar. Nej. Og vi skal ud mod højre her. Skal jeg blinke ud? Ja, det skal jeg vel. Nu gør jeg det for en sikkerheds skyld. Jeg laver ham der. Hende der. De skal lige øve en baglænder. Okay. We will wait. Cute. Hvad fanden? Nu skal vi lige holde tilbage fra den her. Skal jeg så blinke? Nu blinker jeg. For en sikkerheds skyld. Det er ikke meget godt, faktisk. Hvad skal du her? Skal jeg holde tilbage?